Velkommen til WebTV. Vi vinder jo en fin sejr i dag. Hvordan gør I det? Jamen, vi scorer 5 mål jo. Og de skal ikke. Jamen, jeg synes, vi spiller godt offensivt. Svar mig! Du får din tur senere. Ja. Ja, jeg synes, vi spiller godt offensivt. Og nogenlunde defensivt. Ja. Nu er november i over, og du var jo en af dem, der var med i aktionen. Hvordan synes du selv, resultatet er blevet? Det kunne da være lidt mere fyldig og lidt længere, tror jeg. Men jeg vidste godt, det kunne blive længere, men det går til en god sag, og ja. Det ser jo ikke ud som meget krølle. Tror du, at Kok han kan overvise sig om, at det er nok til at smide 500 med? Ja, jeg synes, jeg så en besked på Facebook, for jeg sendte ham et lille billede af, hvor der var lidt krølle på. Og jeg har et godt billede, vi kan jeg se. Tror, jeg tror, der er 500 ekstra i der fra hans side. Jeg siger tak. Selv tak. Så er det lidt November TV og Anders Overmark. Aktionen blev vundet af Michael, og nu skal vi høre, hvad de siger til resultatet. Jamen, det er tilfreds. Så vi laver godt nok lige lidt om, fordi det var ikke helt efter reglerne. Så, men tilfredsstillende. Ja. Er du også selv tilfreds? Yderst tilfreds. Det er langt bedre end Galbraith, så det er yderst tilfredsstillende. Nu er du jo selvglad og har lidt svært ved at holde munden, og det andre er blevet tvivlet. Er det en selvfølge, der skal larmes? Nej, det er det ikke. Det var ikke mig. Jeg drejede kameraet en gang, så kunne vi se, hvem det var. Nu står du jo den anden side jo. Nej, det var ikke mig før. Okay, du siger tak. Vi skal i aften fejre et rigtig flot kampjubilæum. Men inden vi gør det, så var det sådan, at i sidste weekend var Sønderjyske og SC Arena vært ved Europacup-turneringen Continental Cup. Og vi vil i den forbindelse rette en tak til de mange sponsorer, der bakkede op om arrangementet. Og så, mine damer og herrer, ikke mindst vil vi fra Sønderjyske gerne rette en stor og varm tak til de langt over 100 frivillige, der knoklede med forberedelser i barerne, i lounger, skyboxe, speakerbox, sammen med kontrol og servicering af de mange gæster, journalister og udeholdende. Uden jeres enorme frivillige indsats var det ikke muligt at gennemføre en kæmpe event som Continental Cup. Mine damer og herrer, vil I ikke hjælpe os med at takke de mange frivillige? Rejs jer op og vend med barerne og giv de frivillige en kæmpe hånd, mine damer og herrer. Vi skal i aften fejre et fantastisk flot kampjubilæum, spillerens alder taget i betragtning. Han er egen navn, han er fra VIK, han spiller en solid bak, og med 150 kampe er det spiller nummer 16, Mark